Spise en mega, mega stærk chili. Må vi se, hvordan den reagerer. Hvordan smager den? Er den god? Nej. Du ser ikke ud til at reagere så voldsomt. Kan du spise det hele? Nej. Det er en ordentlig bid. Får du det varmt? Ja. Jamen far, se lige. Prøv at se. Ja, jeg kan godt se, det er dem, du skal spise. Du skal spise det hele. Det kommer jeg sgu ikke til. Jo, jo, jo. Du bliver ligesom Chili Claus. Bare et kort er stærkt. Og du har næsten spist den hele? Hold nu fest. Jeg synes, du får coronasymptomer igen, Mikas. Kan du behageligt, og jeg får... Jeg spiser mere. Du er da helt forpustet. Du er godt klar. Spiser du lige resten? Nej, nej. Ej, du får bøvseanfald. Det er ligesom Chili Claus, det får han også. Det er ikke engang sjovt. Skal du have mere? Nej. Hvordan var det så at spise chili? Er det en YouTube-video? Hvordan var det at spise chili? Er det lækkert? Nej. Skal der mere? Nej. Vil du prøve den gule nu? Nej. Tak for nu.